Pretty Woman The Musical. Årets mest romantiske og charmerende forestilling rammer dig lige i hjertet. Anmeldelserne taler deres eget tydelige sprog, og publikum er ellevilde. Glæd dig til en ægte feel-good oplevelse med alle de ikoniske øjeblikke fra en af de mest elskede Hollywood-klassikere. Pretty Woman The Musical. En wow-oplevelse, du ikke må gå glip af.